til den her video på Hugos kanal. Ja, det her det er anden video, på grund af at den anden den stoppede lige pludselig. Så du filmer bare lige det her. Ja, og sæt sådan nogle krabber op her. Ja, vi stopper lige Hugo. Så Hugo han er lige i gang med hans subspecial og kaste krabber. Det er den bedste subspecial. Den er så nær i. Den tager bare fat i den lortegræs. Ui. Den ryger over på græsset. Den er så irriterende, den her. Og se, den er blå. Den har fået blodprop. Ja, den får blodprop. Og den her, den er bare dum. Den har også blodprop. Det her. De har blodprop. Den her, den er Den stor. har blodprop. De alle faktisk har blodprop. Den her, den kan ikke finde ud af at gå. De andre, de kan heller ikke finde ud af at gå. Alfred. Den her. Alle sammen. Den her. Det er professionel flipflapper. Prøv at se. Ui. Og den her har en stor arm og en lille arm. Den har blodprop. Ui. Nå. Men det her det er jo den bedste subspecial i verden. Ja. Krabber. Okay, jeg gør den her. Den her, den niver den anden. Den gider. Den her hun i bagved. Ahmed. Det her, det er min telefon. Det var den her subspecial for i dag. Nej, Alfred, vi er ikke færdige. Vi mangler den her. Det var Vi mangler den her. Alfred, vi mangler også den her. I'll be alone. I know me sometimes in Peconi. Jeg filmer også, jeg tager den. Kom nu op. Jamen, den er stum i hovedet, mand. Den er virkelig... Se, den siger rigtig. Den siger danse. Den danser. Der ligger stadig en krabbe hernede. Ja. Så Alfred, så løber vi lige ind. Så er vi kommet tilbage igen. Alfred, han skal lige smage det der slik der. Det er sådan noget skumfidusagtigt, tror jeg, fra Sverige. De er gode. Godt. Nu vil jeg også smage. De er sure og skumfidus. Har du smagt det før? Kan du smage det? Ja. Det er det bedste skumfidus, jeg nogensinde har smagt det her. Har du? Mm. Ja, og så har han bare lige den her kasse. 2 kilos kasse. Og spicy. Den her, den skulle være spicy. What the fuck? Så har vi til de næste dage. For dig. Faktisk Nå ja. Længere, fordi du har uger. Ja, vi har også lige en slik mere. Vi skal smage. Det bliver en rigtig god subspecial. Slet ikke fordi vi har kastet krabber ud i vandet, men det taler vi ikke om. Så jeg er sådan ret handicappet til sådan noget her. Jamen, du fik da nogen. Vi har lige været i et badeland. Det er alt for. Nå, det er ej. Det er din alt for. Nå. Men vi kan lige komme hjem, skulle ud og lave en video, fordi jeg har ramt 20 subscriber. Det var fint. Jeg tror, du skal åbne her. Ja, så Skal jeg åbne? det er en granat. Ja. Du skal prøve mod mig. Jeg skal lige prøve. Gør den at sprede. Nej, det kommer. Der spreder den. Nu, du smager. Fordi jeg må ikke spise.
stærk? Er den god? Ej, smag lige. Jeg kan ikke på min tunge. Kan du ikke? Jeg har noget i min mund, jeg ikke kan. Ja, min tunge er lidt færdigt. Nej, ikke færdigt. Undskyld, man må ikke bande. Undskyld, det var ikke meningen. Det er fordi, jeg kan ikke spise noget slik lige nu. Men jeg er ved at få min smagsløg tilbage. Så er det rigtig godt. Smager. Sødt og surt på samme tid. Jeg kan ikke smage, men det kan jeg ikke. Den er ikke spicy i hvert fald. Hvad hedder det? Jeg vil sige, det er en god sauce special, det her. God, hyggelig sauce Ja, som en kun 20 jo. Du har kun 20 subscribers. Så Ja, det er en god- ja. Men vi skulle op på 5 her. Det er sådan, så er der en dør, og så er der vindue, så er der 2 køjeseng. Og vingummi! Og vingummi, ja. Og så her, hvor der er sofa, og et lille bord, og et spejl, og nogle malerier. Ja. Det er da ret dejligt. Men så vil mig og Alfred bare vil sige tak for den her video. Og undskyld for, at den der, kan I huske, den anden video, I har lavet. Jeg nåede ikke at lave den færdig, fordi Alfred filmede, så er det også sådan lidt. Han kom til at lige at trykke på den forkerte knap. Nej. Det var ret ikke. Nå. Det var bare min telefon. Ja, det var... det er vandet. Det er fordi, det regnede, for jeg tror, det er vand. Men vi lægger i hvert fald begge to ud, så det er rigtig godt. Godt. Vi ses! Hej! 25 nu.